Hej og velkommen til. I dag vil jeg læse en novelle af Marlene Slotte fra hendes novellesamling, som hedder Fia og andre noveller. Novellen, jeg vil læse højt, den hedder Barbro. Barbro. En søndag morgen, da jeg læste avisen, faldt mit blik på en dødsannonce med navnet Barbro Christina Hvidekvist. Kvinden havde ikke familie, kun dem, der måtte være hendes søskende med familie og børn, stod i annoncen. Jeg kendte dette menneske, eller at sige kendte var måske forkert, for det var formentlig kun få af os, der kendte Barbro Hvidekvist. I hvert fald af os, som havde arbejdet på den samme tidsskriftsredaktion som hun. Hun var en tidligere kollega til mig. Jeg har følt skyld, fordi det blev, som det blev med Barbro. Men jeg indser, at følelsen er ubegrundet. Et menneske kan ikke påtage sig et ansvar for de valg, et andet menneske gør i sit liv, og endnu mindre for hendes fejlagtige beslutning og direkte misgerninger. Det var en ganske almindelig mandag, da det begyndte det, som skulle blive slutningen for Barbro. Marielle råbte som sædvanligt, "Nu er der møde!" da hun gik gennem gangen hen til mødelokalet. Vi andre rejste os op fra det, som vi var i gang med, og fulgte efter hende. Mødet var allerede begyndt. Da skydedøren af glas gled til side, det var Barbro. "Nå, er I begyndt?" afbrød hun med en påtaget ironisk forbavselse og slet skjult irritation. "Fint, at I meddeler alle om, hvornår der er møde," sagde hun og bevægede stolen utilsigtet støjende, da hun satte sig ned. Det skete, at Barbro missede Marielles mødeindkaldelse, for Barbro sad ikke i det samme kontorlandskab som os andre, men var den eneste i redaktionen, foruden Marielle, der var chefredaktør, som havde sit eget kontor. De var ældst på redaktionen og var begyndt der omtrent samtidig. De var de eneste, der stadig var tilbage af den oprindelige klikke, der havde startet tidsskriftet for snart 30 år siden. Barbro sad stadigvæk i det samme lille kontor, hvor hun har siddet i alle disse år, selvom redaktionen var blevet renoveret for nogle år siden, og vi andre var placeret sammen i et lyst og åbent kontorlandskab. Dels var det et aldersprivilegium at have et eget lokale, og dels var Barbro en person, der ikke så gerne ville dele arbejdslokale med andre. Hun var forsjusket og speciel. Hendes skrivebord var overlæsset med papirbunker, der skjulte Gud ved hvad. Det så ikke godt ud, når der kom gæster. Vi, der var hendes kolleger, ville også slippe for at se rodet. Marielle synes ikke at have hørt Barbros spidse kommentar, men fortsatte med at snakke. Marielle er nemlig ikke en person, man afbryder. Hun har en autoritet, som jeg som kvinde beundrer. "Hvad er der af idéer til næste nummer?" spurgte Marielle og spejtede ud over mødebordet, hvor der stod en skål med nødder. På et fad lå der madder, som ingen havde rørt, men Barbro rakte hånden frem og greb fat i en mad, som hun straks begyndte at guffe i sig i glupske mundfulde. De mundfulde var så store, at kinderne bulede ud af brødet. Mennesket sad og spiste med åben mund. Man kunne høre smaskende lyde. Hun spiste, som om hun var bange for, at nogen ville komme og snuppe maden fra hende. Jeg lod blikket glide hen over de andre og tolkede mine egne følelser ind i deres ansigter, da de med påtaget sikkerhed og koncentration lyttede til Marielle. Jeg lagde mærke til en hurtig rynke, der dukkede op mellem Veras øjenbryn, hvor hun sad med hovedet på skrå og lyttede opmærksom. Hun var den yngste af os og meget begavet. Hendes hud var endnu helt glat, og hendes tøj var trendy på en afslappet måde. Hun bevægede sig utålmodigt på stolen, og rynken kom frem igen. "Jeg har fået et interview med Sonia Solana," afbrød Barbro på sin abrupte måde. Samtalen fortsatte. Vi valgte at diskutere et emne færdigt, før vi gik i gang med det næste. Det var utrolig uhøfligt at bryde ind i en diskussion på den måde, som Barbro gjorde. Et tegn på total mangel på timing og evnen til samspil med andre. Man kunne næsten tage og føle på irritationen omkring bordet. En irritation, som vi prøvede at skjule, men som var der. Som et vibrerende elektrisk felt. Barbro fattede selvfølgelig ingenting.
Hun tog i stedet endnu en mundfuld af maden og tyggede energisk, før hun igen tog tilløb. Hej, hørte I ikke, hvad jeg sagde, sagde hun. Det var som at have et lille barn ved bordet. Det var umuligt at ignorere hende. Hun havde ikke sinde at vente på sin tur. Hun skulle på sin typiske måde påkalde sig opmærksomhed. Der var nu opstået en mærkbar uro omkring bordet, og vi rørte på os, irriteret. Vera var den første, der gav hende opmærksomhed. Hvem? Udbrød hun henvendt til Barbro, på en måde, der snarere betød. Sagde du noget? Det så Barbro som sin chance for at indlede en omstændelig monolog. Ved du ikke, hvem Sonia Solana er? Udbrød hun oprørt, som galt det paven selv. Har du ikke hørt om Sonia Solana? I 50'erne, der var hun med i En gammel skuespillerinde, indskød Marielle, og sendte et forklarende, men også en smule ironisk smil til os andre. Hun ligesom viste tænder. Ha' overbærenhed, sagde smilet. Hun var med i en masse forskellige film. Hun var vores største filmstjerne, og hun var rigtig stor, et sexsymbol og et skønhedsideal, som alle piger beundrede, og så var hun gift. Men hvad er hun aktuelt med? Prøvede Vera igen at afbryde. Barbro var som et tog uden bremser. Hun blev ved med at tøffe, som om intet var sket. Det var som om hun ikke engang havde hørt spørgsmålet. Hun var gift 3 gange, blandt andet med en ret kendt amerikansk instruktør. Hvad var det nu, han hed? Saul. Nå, men der var mange, der troede, at hun ville til Hollywood. Hun har ikke været aktuel i mange år, indføjede jeg hurtigt i ordstrømmen. Jeg var trods alt gammel nok til at have hørt om skuespillerinden. Den aldrende skuespillerindes tragedie, mumlede Marielle og smilede endnu en gang til os, dengang trist, beklagende. Barbro stak hånden ned i skålen med nødder og skovlede en håndfuld ind i munden. Men tror ikke, at hun blev tavs. Hun tog bare en kort pause, før hun tog tilløb på ny. Det knagede og knasede, da hun som en hest ivrigt tyggede nødderne for at kunne fortsætte sin lange redegørelse. Hun er en af vores mest betydningsfulde skuespillerinder, der sjældent giver interviews, sagde hun mellem mundfuldene. Nu har jeg fået lov til at interviewe hende på plejehjemmet. Det føltes som om alle ved bordet kvalte et suk. Jeg kunne ikke lade være med igen at åbne munden. Er hun ikke ved at blive lidt senil på nuværende tidspunkt, sagde jeg, selvom jeg vidste, at det ikke ville have nogen virkning. Det var som om, vi faldt ind i forskellige roller. Stor og overvældende var Barbro den, der snakkede løs, mens vi andre prøvede at rokke ved den vældige val med små virkningsløse stik af tvivlsspørgsmål. Men altså, hvad er krogen? Hvad er hensigten? Hvorfor? Vera slog fra sig med hænderne, og med bekymrede øjenbryn lod hun blikket gå fra ansigt til ansigt. Jeg så hende for nylig i Kulturmagasinet, sagde jeg. Det er nok ikke helt sagen at lave noget om hende nu, hvor de også lige har haft hende for nylig. Marielle sad og stirrede fraværende foran sig, mens hun klikkede med kuglepennens top mod tommelfingeren. Lav den kort, besluttede hun til sidst. Hvilket ganske vist indebar en sejr for Barbro, men også at vi andre kunne fortsætte mødet. Og Barbro kunne fortsætte med at spise. Men hun kunne selvfølgelig ikke afstå fra at få det sidste ord. Jeg kan gøre det godt, sagde hun. Jeg kan gøre det interessant. For hun er interessant. Hun så udfordrende på os. En af gangen. Lod blikket glide fra person til person. Det var som om hun ville holde fast på os. Vi var på vej videre, men hun ville ikke slippe os. Af samme grund undgik man at standse og snakke med hende, når man gik forbi hendes kontor i gangen. Man vidste, at det var svært at komme derfra, at hun ville sige noget, så snart man prøvede at gå, for at holde en tilbage. Derfor undgik man at blive og snakke med Barbro. Jeg husker dagen for deadline. Jeg var som sædvanligt stresset. Jeg sad ved computeren med siderne 8 og 9 åbne foran mig på skærmen. Det meste af materialet var kommet ind i sidste øjeblik, en del til og med efter deadline. Nu sad jeg med de sidste ufærdige sider foran mig. Der var kun Barbros tekst tilbage. På et opslag kan der maks være 5.000 tegn, helst mindre, for at give plads til store billeder. Det er ikke godt, hvis det bliver for teksttungt. Jeg gik i gang med Barbros interview med den senile skuespillerinde. Jeg begyndte med at overføre billederne, der var taget af en freelance-fotograf. Jeg trak artikeldokumentet ind på siden
og så hvordan teksten flød ud over sideopslaget. Jeg var nødt til at trække tekstblokken ud, for at teksten kunne få plads. Typisk. Det var selvfølgelig ikke lykkedes hende at holde sig inden for grænserne. Mest for at drille, kontrollerede jeg tekstens længde. Over 8.000 tegn. Hun havde overskredet den aftalte længde med over 3.000 tegn. Jeg hev efter vejret. Hvad skulle jeg gøre? Der sad jeg, og bladet skulle gå i trykken om en time. Artiklen var alt for lang. Hvis jeg tog den ind i sin helhed på et opslag, så ville jeg være nødt til at formindske billederne. Jeg nøjes med et eneste billede, som ikke ville blive særlig stort. Det ville ligne en lokalavis fra 90'erne, eller et amatørtidsskrift. Ikke som det førsteklasses tidsskrift, vi prøvede på at være. Jeg lænede mig bagover i stolen, vendte hovedet mod højre. Bagerst i gangen sad Barbro på sit lille kontor. Hun sad der altid. Barbro var altid på arbejde. Jeg tror aldrig, at jeg har været på redaktionen, når Barbro ikke har været der. Og hvis hun ikke var der, så var hun enten ude for at ryge, eller også var hun ude på en af sine arbejdsopgaver. Men hun var aldrig ledig. Jeg havde vist nok mere end en gang drillet hende med hendes flid, når jeg gik hjem. Sagt til hende: "Du er vel nok flittig, arbejder hele tiden. Du må være enhver arbejdsgivers drøm." Drillerier, som Barbro naturligvis ikke fattede, men i stedet reagerede på med et lille grin. Som om de var komplimenter. Nu stod hendes dør åben. Det lyste fra skrivebordslampen. Jeg så en del af hendes brede, runde ryg, hvor hun sad bøjet over skrivebordet. Der var skønsmæssigt cirka 30 fodtrin imellem os. Hvis jeg råbte hendes navn, så ville hun høre mig, vende sig om og kigge ud gennem døråbningen. En samtale ville indledes og være svær at redde sig ud af og ville forsinke mig endnu mere. Jeg bed tænderne sammen og gik tilbage til computerskærmen, tog det ene billede ind og trak det ud til den ønskede størrelse. Så begyndte jeg at forkorte i teksten. Overskriften rørte jeg ikke, heller ikke underrubrikken, selvom jeg så, at begge dele burde skærpes. I stedet gennemgik jeg teksten, slettede hist og pist. Jeg måtte slette meget, med tanke på, at den var alt for lang, og jeg nåede selvfølgelig ikke så nøje at læse, hvad det var, jeg fjernede, men jeg prøvede at slette både i begyndelsen, i midten og i slutningen. Da jeg var færdig, udstødte jeg et dybt suk, gemte opslaget, kiggede på uret og konstaterede, at alle sider skulle være sendt til trykkeriet for en halv time siden. Efter jeg sendte dem afsted, ringede jeg, som jeg plejede, og kontrollerede, at alt var kommet frem, og at intet skulle sendes igen. Så loggede jeg ud, tog min frakke på, slukkede lyset og gik hjem. Nogle dage efter lå der en bunke duftende, nytrykte magasiner på glasbordet, der stod foran den hvide redaktionssofa. Bladene skulle først nå abonnenterne i overmorgen. Bunken blev holdt sammen med et tykt bånd, og jeg hentede en saks og klippede det, for at vi kunne få fat i eksemplarerne. Marielle kom ud fra sit kontor på sine høje hæle. Jeg rakte hende et eksemplar, som hun uden at sige noget straks begyndte at bladre i. Snart stod vi alle omkring glasbordet og læste. Nogen sad i sofaen. Jeg læste flygtigt igennem det eksemplar, jeg holdt. Det så okay ud. Ingen i øjenfaldende fejltagelser eller brølere. Det betød oftest, at de fejl, som alligevel uundgåeligt var der, var så små, at det forhåbentlig kun var mig, der opdagede dem. At en linje manglede, at en billedtekst var gået tabt, at farven var forkert i et eller andet vignetteafsnit, ville måske ikke engang Marielle opdage. Sejt, mumlede Vera. Så blev det også denne gang til et blad. Jeg synes, det ser godt ud. Det er rigtigt, at det er bedre med 3 overskrifter til venstre, hvis forsidebilledet er 4. Det bliver mere luftigt sådan, sagde Marielle. Det var en detalje, vi havde diskuteret. Fonten i rosa. Nydeligt. Føles slet ikke femset, roste Vera, der havde været i tvivl om rosa var en farve, som vi kunne bruge i layouten. Det er fordi, jeg lavede den i varm rosa i stedet for kold rosa. Kold rosa er en babyfarve, forklarede jeg. Så kom Barbro slendrende gennem gangen, muggen og nonchalant, greb fat i et blad uden at hilse eller se på os. Hun bladrede, vi bladrede, læste. Men hvad er det her? Udbrød Barbro. Hvad har I gjort med min artikel? Hvad har I gjort med min tekst? Hvad er det her? Hun holdt bladet op,
med artiklen om skuespillerinden og lod blikket anklagende gå fra person til person og lod det standse på Marielle, som ikke så op, men blev ved med at læse. Barbro vendte blikket mod mig og stirrede anklagende på mig. Du havde overskredet længden med over 3.000 tegn. Jeg var nødt til at gøre noget, sagde jeg og hævede stemmen i forsvar. Men herre Gud, udbrød Barbro. Du har ødelagt hele artiklen. Hvorfor snakkede du ikke med mig? Jeg var her jo. Du kunne have bedt mig om selv at forkorte. Siderne skulle til trykkeriet, sagde jeg. Der var ikke tid til den slags. Der var faktisk ikke tid. Så hvad skulle jeg gøre? Du var forsinket med artiklen, og omfanget var længere end beregnet. Der var ikke nogen, der havde sagt, at den kun måtte være et opslag, sagde Barbro. Du skulle gøre den kort, sagde jeg. Almindeligvis, når man laver et personinterview, så får man 2 opslag. Hvorfor fik jeg kun 1? Det havde ingen fortalt mig, sagde Barbro. Hun lod blikket gå over til Marielle, der stadig stod hensunken i bladet. Vera fulgte derimod diskussionen med opmærksom interesse og lod blikket fornøjet vandre mellem mig og Barbro. Sådan kan I ikke gøre. Fatter I det ikke? Den slags friheder kan du simpelthen ikke tage dig. Det handler om respekt for den interviewede. Hun har læst og sagt okay til artiklen. Nu har du gjort vold på det, hun siger. Hvad vil hun tro? En gammel dame? Du har fjernet det vigtigste og mest interessante. Kan man i virkeligheden gå ind og fjerne i en kollegas artikel på den måde, sagde Barbro. Sidstnævnte sagde hun i en mere appellerende tone henvendt til Marielle. Det er jo min tekst. Det er mit navn. Det er mit navn, den er underskrevet med. Det er mit ry som skribent, der står på spil her, forklarede hun lidt mere roligt. Marielle så endelig op for bladet. Det er klart, at det er godt at undgå at gå ind i en kollegas tekst, uden at snakke med hende først, sagde hun. Der vendte Barbro om og gik ud. Hun gik hen til sit kontor, tog sin trenchcoat og gik ud. Døren blev lukket med det sædvanlige bump og et klik. Marielle reagerede uden at fortrække en mine. Hun blev ved med at læse og gik langsomt hensunket i bladet tilbage til sit kontor. Vi andre udvekslede chokerede og forvirrede blikke. Jeg stod med hænderne og mimede fortvivlet. Hvad skulle jeg have gjort? Nu bagefter tænker jeg, at det var forkert. Jeg begik en fejl. Vi behandlede alle Barbro forkert. Men kunne vi overhovedet have handlet anderledes? Hvor meget var Barbro selv skyld i, at vi behandlede hende, som vi gjorde? Man plejer at sige, at alle mennesker har en grund til, at de er, som de er. At hvis man en dag gik i sin fjendes sko, ville han eller hun ikke længere være ens fjende. Måske forstod vi slet ikke Barbro. Barbro sad aldrig sammen med os andre i kaffepauserne. Hun fulgte ikke med os til frokost. Jeg så hende aldrig spise frokost nogen steder, og alligevel var der ikke nogen tvivl om, at hun overhovedet ikke sultede sig. Det havde næppe heller været rart for Barbro at sidde sammen med os andre omkring bordet. Vi havde familie og børn og diskuterede selvfølgelig de emner. Vi vidste alt om hinanden, men intet om Barbro, andet end det, vi havde hørt som rygter. Måske skulle vi en gang imellem have spurgt hende, om hun havde lyst til at være med. Måske skulle vi have fundet ud af, hvem hun egentlig var. Hvorfor gjorde vi aldrig det? Nogle aftener arbejdede jeg usædvanligt sent. Morten var hjemme med børnene, og jeg sad og ombrød foreningsbladet Forstadsmødre, en forening, jeg var medlem af. Bladet udkom 2 gange om året. Ombrydningen krævede et par aftener med frivilligt arbejde. En nøgle kunne høres i yderdøren. Det var selvfølgelig Barbro, der kom. Hvem ellers på dette tidspunkt af dagen? Trenchcoaten raslede, og de grove gummisåler knitrede, da hun gik gennem gangen. Der var slukket, så jeg så kun silhuetten af hendes store, firkantede krop nærme sig. Først da hun stillede sig i åbningen til kontorlokalerne, så jeg hende tydeligt. Det dårligt siddende overtøj sad sjusket på kroppen, som om hun havde taget det på i al hast. Huden i hendes ansigt var oppustet, og et tyndt rødt net af blodårer dækkede næsen og kindbenene. Hun gloede på mig, hvilket ikke behøver at betyde noget med tanke på, at det normalt var det, hun gjorde, men det føltes alligevel en smule ubehageligt. Hej,
sagde jeg overdrevent opstemt. Kommer du så sent? Hun sagde ikke noget. Stod kun tavs, kiggede på mig. Det tjavsede, gråsprængte hår så vådt ud, men det kan også være, at det var beskidt. Det så derimod ikke ud til, at det regnede, for at trenchcoaten så tør ud. Måske havde hun taget brusebad, måske havde hun motioneret et eller andet sted, men den tanke, den slår jeg straks hen som mindre sandsynlig. Jeg er ved at ombryde et tidsskrift for den møderforening, jeg er med i, forklarede jeg og indså, at jeg talte mere hurtigt, end jeg plejede. Eller ja, det ved du jo godt. Jeg har jo et par aftener om året for at gøre det. Det har du opdaget, sagde jeg. Barbro sagde stadig ikke noget. Hun stod og hang i døråbningen. Jeg blev mere og mere utilpas. Da hun kom ind på kontoret og langsomt hen til mig, skød jeg instinktivt stolen bagud og rettede ryggen. Jeg bemærkede, at hun gik en anelse ustadigt. Hvad laver du her? Fortsatte jeg, og nu snakkede jeg ikke blot hurtigt, men også skingert. Hen ved mit skrivebord satte hun håndfladerne ned og lænede sig hen imod mig. Jeg mærkede duften af alkohol. Tung, sød brændevin, blandet med dårlig kropslugt. Det, du gjorde, var fuldstændig uacceptabelt, snadrede hun. Det var forkert og totalt afskyeligt at gå ind i en kollegas tekst og slette den halve tekst. Hun hævede stemmen og råbte det sidste, mens hun pegede på mig med langfingeren rettet som et våben. Fingeren gled hen over mit ansigt, og jeg lænede mig bagud. Men jeg har jo forklaret hvorfor, stammede jeg. Du kunne have spurgt. Du kunne have talt. Du kunne have ringet. Hvorfor? Hvorfor gjorde du ikke det? Brølede hun totalt mørk i blikket. Væsende trak hun ud på den første vokal, både i spørgsmål og tale. Spyttet stod hende om munden, og dråberne ramte mig i ansigtet. Varme pust af alkohol ramte mig. Og der så jeg det, midt i al frygt og dramatik. Et forvirret, trængt menneske. Et menneske, der kæmpede for at bevare det sidste, hun havde, og det havde jeg ødelagt, fordi jeg havde været vred og stresset og ladet det gå ud over hende. Jeg åbnede munden for at forsvare mig, for det var det eneste, jeg kunne. Det var det, jeg måtte gøre i denne situation, men før jeg nåede at gentage det, jeg allerede havde sagt, rettede hun sig hurtigt op, og så kom slaget. Det smældede over øjet. Jeg nåede hverken at reagere eller fatte, hvad der var sket. Jeg registrerede armen, som hurtigt blev trukket tilbage, og hvordan hun stirrede på mig med ansigtet forvredet i vrede. Jeg sad som fastnaglet og tænkte, at nu dør jeg. Hun er gal. Nu er min sidste stund kommet. Så vendte hun om og forsvandt ud gennem den mørke gang. Gummisålernes knitren, frakkens rastlen var det eneste, man hørte, før yderdøren blev lukket med det karakteristiske bump og et klik. Jeg sad med hånden over øjet, dirrede i hele kroppen. Det skar i øjet, som var det knive, samtidig med en varm, dunkende smerte bredte sig. Jeg gispede af forfærdelse og chok, rejste mig op og løb hen til toilettet for at se mig i spejlet. Øjet var rødt og var begyndt at hæve. Jeg tog et papirhåndklæde, som jeg blødte op med iskoldt vand og pressede det forsigtigt mod øjet. Det hjalp ikke meget. Jeg fortsatte ud i køkkenet for at se, om der var is i køleskabets fryser. Det var der ikke. Men jeg fandt en yoghurt, som jeg lagde på øjet. Yoghurtdåsens form var ikke særlig ergonomisk velegnet til mit øjenlåg, så jeg fjernede den og blinkede gentagne gange. Den mest akutte smerte begyndte at lægge sig, men øjet føltes varmt. Det var stift og svært at blinke, som at have noget skidt i det. Jeg er ikke helt uskyldig selv, forklarede jeg til Morten, da jeg kom hjem, og han stod og stirrede forfærdet på mig. Slås I på dit arbejde? Udbrød han. Hvor der kun er kvinder? Ja, det er mere kompliceret end som så, sagde jeg. Jeg er også skyld i det hele. Jeg handlede forkert, og hun er ustabil. Og så fik han hele historien. Hun bliver fyret, hvis det her det kommer ud, sagde jeg. Sådan er det. Men vold, der går grænsen. Du kan ikke tage den slags hensyn, sagde Morten. Det kunne jo være gået værre. Du kunne jo være blevet blind. Den næste morgen dukkede jeg op med et blåt øje på arbejdet.
Det var sket. Jeg var en forslået kvinde. Det sad der, stort og blåt, en klassiker. Det var meget, meget tydeligt. Talte for sig selv. Talte ganske meget. Jeg kunne ikke lade være med at synes, at det var interessant at registrere reaktionerne. Det havde til med været meget interessant, hvis det ikke var så virkeligt. Jeg forstod, hvad alle troede og tænkte, at det var Morten. Tanken var bizarre. Det forstår alle, der kender Morten. Der var ingen, der spurgte mig, hvad der var sket, selvom de så øjet. Og jeg gjorde intet for at skjule det. Det var jo heller ikke sådan, at jeg havde noget at skjule. Det, man prøver at skjule, bliver desuden endnu mere åbenbart. Sådan er det jo. Spørger de, så fortæller jeg, tænkte jeg. Det måtte være det, der afgjorde sagen. For mig blev det lidt af et eksperiment. Jeg ventede på det rette øjeblik. Nu må vi se, tænkte jeg. Jeg lægger Barbros skæbne i jeres hænder. Det var en bekvem løsning, men hvad skulle jeg have gjort? Løbet ind til Marielle og sladrede om, at Barbro havde givet mig en på øjet i går aftes. Der var en mærkelig stemning på redaktionen indtil frokost. På overfladen fortsatte alt som sædvanligt, selvom intet var som før. Selvom alle bare tænkte på én ting, og det var mig. Barbro sad med døren lukket til sit kontor. Først troede jeg, at hun ikke var til stede, men da Marielle var inde hos hende med en opgave, og jeg hørte den mumlende samtale imellem dem, forstod jeg, at hun trods alt var der. Det forbavsede mig, og gjorde mig på en eller anden måde mere rolig. Jeg havde ventet mig, at hun slet ikke ville dukke op. Under frokosten gik jeg for en sikkerheds skyld til virksomhedslægen for at få tjekket, at der ikke var sket noget med synet. Det var der ikke. Lægen behandlede mig med den samme eftertænksomme forsigtighed som mine kollegaer. Til sidst spurgte han lige ud, om det var min partner, der havde slået mig. Nej, min kollega, vi havde en diskussion, der blev afsporet. Det var vores begge tos fejl, svarede jeg, og mødte hans forbløffede blik. Gider du komme herind, sagde Marielle, da jeg kom forbi hendes kontor efter frokost. Jeg gik ind til hende, uden at lukke skydedøren efter mig. Jeg så, at det forstyrrede hende, for hendes blik så forbi mig ud gennem døråbningen, men hun lod sig ikke hindre af, at andre kunne høre hende. Hvad er der sket? Spurgte hun lavt, men jeg vidste jo, hvor lydhørt der var. Selvom glasdøren havde været lukket, så havde man kunne høre den samtale, der blev holdt derinde. Jeg kom sidst ind fra frokosten, fordi jeg hurtigt gik hen og tog en salat efter læbesødet. Alle var allerede samlet i kontorlandskabet, og jeg vidste, at nu sad de og lyttede med spidse ører. Jeg forstod også, at de havde diskuteret mig under frokosten, at de var forfærdede over øjet. Selvfølgelig var de det. Jeg vidste jo, hvordan gruppen fungerede, og hvis det galt den anden, så havde jeg gjort det samme. De havde formodentlig diskuteret, hvad de skulle gøre, troede, at det var Morten, og ikke kunne tro sådan noget om Morten. De havde jo mødt ham, været inviteret hos os mange gange. Nu sad Marielle foran mig og så medlidende på mig, den forstående chef. Spørgsmålet hang i luften mellem os, og jeg var nødt til at svare. Jeg blev på en eller anden måde mundlam, selvom det var jo ikke mig, der var anklaget for noget. Jeg grinede, var nervøs, så ned i gulvet. Der blev et lille håndgemming i går, sagde jeg så roligt jeg kunne. Marielle stirrede strengt på mig. Det var usædvanligt for hendes kølige personlighed at være så opbragt. For hende indebar det at stirre en storm af følelser. Med Morten, sagde hun med en tøvende pause mellem ordene. Jeg så, hvor svært det var for hende at formulere spørgsmålet, men at hun også var lettet over at få det stillet. Hun var så tæt på at få sin nysgerrighed stillet nu. Hun var så spændt, at hun næsten skælvede. Ude i kontorlandskabet var der bumstille. Man ville tro, der ikke var en sjæl på plads derude, at der var helt tom, men jeg vidste, at de sad der og holdt vejret, kiggede spørgende på hinanden, formulerede måske lydløse udråb med læberne, mens de lyttede med hver enkelt nerve i kroppen. Jeg grinede afvisende, sådan som jeg i bussen i morges vidste, at jeg ville grine, hvis nogen konfronterede mig. Morten? Nej, ikke Morten. Jeg blev tavs for at samle alle de følelser, der vældede frem. Jeg følte mig pludselig meget oprørt. Nej, fortsatte jeg tøvende. Marielle så nu nærmest rasende ud, men jeg forstod, at det var fordi hun var oprørt. Jeg tog tilløb. Jeg havde et
Sammenstød med Barbro i går aftes, sagde jeg med et hurtigt smil. Jeg kunne forestille mig, hvordan mine kollegaer derude langsomt og dramatisk vendte sig mod hinanden og udvekslede chokerende miner. Forbløffelsen bølgede hen over Marielles ansigt. Hun hævede øjenbrynene og åbnede munden. Er det Barbro, der har gjort det der? Sagde hun skarpt med et strengt nik mod mit øje. Jeg nikkede og skulle til at fortsætte, men Marielle kom mig i forkøbet. Kom I op og slås? Nu lød Marielle formanende, vred. Hun gjorde i hvert fald, sagde jeg ynkeligt og ledte efter et ord til at fortsætte. Jeg følte gnævende skyld. På en eller anden måde ville jeg undskylde Barbro, forklare det, hun havde gjort, nuancere det hele for Marielle, være retfærdig over for Barbro, men jeg vidste ikke hvordan. Marielle så på mig, som om hun ikke vidste, hvad hun skulle tro. Hun rejste sig og gik ud af kontoret. Før jeg havde besindet mig, troede jeg et øjeblik, at det var mig, hun var blevet vred på. Da jeg vendte mig om, stod mine kollegaer sammen i døråbningen og kiggede på mig med en forfærdelig medlidenhed. Så vendte deres opmærksomhed sig mod Barbros kontor, hvor Marielle var gået hen. Jeg rejste mig og gik ud i gangen, så at døren til Barbros kontor var lukket. Vi gik langsomt tilbage til vores pladser. Vera lagde en hånd på min arm og spurgte stille, om jeg var okay. Jeg nikkede svagt og undgik at møde hendes blik. Vi satte os ned ved vores skrivebord. Ingen sagde noget. Alle ventede, lyttede, men Barbros kontor havde en rigtig dør, som man ikke kunne høre nogen lyde igennem. Efter nogle minutter kom Marielle ud og lod døren til Barbros kontor stå på klem. Hun gik hurtigt og bestemt, så ned i gulvet hele vejen tilbage til sit kontor. Ansigtet var alvorligt, lukket, svært at tyde. Hun lukkede glasdøren uden at se i retning af os. Vi udvekslede spørgende blikke, før vi langsomt satte os ned, meget bevidste om den lille åbning til Barbros kontor. Der gik endnu et par minutter, og så kom Barbro marcherende ud med trenchcoaten på. Yderdøren bumpede, klikkede, da den lukkede. Det var en dør, der var umulig at smække. Den blev langsomt lukket i sin egen takt, uafhængig af, hvilket humør den, der gik ud gennem den, var i. Vi udvekslede usikre blikke, stadig uden at snakke med hinanden. Hun kunne være gået ud for at ryge en cigaret, og ville måske komme tilbage lige om lidt. Men hun kom ikke tilbage. Det var sidste gang, vi så Barbro. Hun ville aldrig mere komme tilbage. Barbro viste sig ikke resten af ugen, og den næste mandag var hendes kontor tømt for alle personlige ejendele. Nogle uger senere blev kontoret brugt som forrådskammer for kontorartikler. Ingen hørte nogensinde fra Barbro efter dette, og nu, omtrent et år efter hændelsen, sad jeg altså og stirrede på hendes dødsannonce til morgenkaffen. Et eller andet sted følte jeg skyld. Hvis jeg ikke havde pillet ved den artikel, så var alt dette måske slet ikke sket. Jeg vidste, at det var irrationelt, at det egentlig var mig, der var offeret, at det var mig, der blev slået, at det var den største ugerning i denne triste suppe. Alligevel føltes det som om, at det var min skyld. Om mandagen diskuterede vi dødsannoncen med dæmpede stemmer på arbejdet. Ingen kendte nogen detaljer om, hvad der var sket, om hun måske var blevet syg. Den, der eventuelt vidste noget, var Marielle, og hende kunne vi ikke spørge. Redaktionsmødet blev sammenkaldt af Marielle med hendes sædvanlige "Nu er der møde". De tumultagtige, irriterende møder med Barbros spisning og behov for opmærksomhed var nu blot et minde. Ingen nævnte Barbros død med et ord. Vi anede intuitivt, at vi ikke skulle diskutere den i Marielles nærvær. Mødet forløb som sædvanligt. Artikler og emner blev vedtaget til det næste nummer. Da jeg indledte ombrydningen af bladet et par uger senere, kom Marielle hen til mit skrivebord og lagde et udskrevet papir ved siden af mig. Det var Barbros nekrolog. Marielle havde selv skrevet den. Side 3, beordrede hun, og gik tilbage til sit kontor.